Hey, what up YouTube track her, og ja, jeg vil lige snakke om hvorfor jeg ikke var, hvorfor jeg ikke har uploadet noget sådan rigtigt her det seneste tid, seneste stykke tid. Og det skyldes af, at jeg har været på sådan noget introduktionsuge, brobygning, som man også kalder det. Det vil sige, at jeg ikke rigtig har haft tid til at lave noget ordentligt til jer. Jeg har været i Roskilde på sådan noget teknisk design halløj ting. Sæt der. Og ja, det var okay. Og dog de to første, det var sådan at man skulle være derude i hvad, 2 dage, et sted og 2 dage et andet sted. Det havde vi her i den sidste uge her, og så fredag, ja, der lavede vi ikke rigtig noget, der skulle vi bare i normal skole, og ja, ikke lave rigtig noget. Men det vi lavede, det var i de to første dage der, der var jeg i Roskilde, og skal lige lave det her. Jo, jeg var i Roskilde på sådan en teknisk medieløg, og det var vel okay. Første dag, der lærte vi en hel masse om farver, og hvordan opledes reklamer virker, og er det der for eksempel sådan en baggrund på YouTube for eksempel. Og så hvordan det påvirker os. Altså ikke han sagde ikke lige netop på YouTube, men han sagde sådan nogle banner og sådan noget. Det er sådan noget, de lavede. Og hvad hedder det? Altså også det der med, at det kan godt være, at du laver noget, for eksempel et eller andet, et billede, baggrund, whatever, men det er jo ikke dig, der som sådan skal se på det. Det er mere sådan, ja, det er faktisk, altså, jeg lavede det der, min baggrund, som jeg godt kunne lide den. Men det er jo ikke mig som men det er ikke mig som sådan, der skal se på den, det er jeg jo. Så det er så også noget, man skal tænke på, at det er jo ikke mig, der skal som sådan se på den. Det er. Så det er jo også rigtigt. Bare sådan. Og ja, så anden dagen der. Det var, der var jeg fandme tidligt op. Det var helt sindssygt. For jeg kørte med min far til Roskilde, og så ned på den der ting der, skolen der, som jeg egentlig ikke vil sige, det var en skole.
Altså, jeg synes, det er et meget hyggeligt sted. Men, altså, de måtte godt have gjort noget mere ud af undervisning og sådan noget. Fordi at anden dagen, der sad vi bare, ja, havde ingen indflydelse på, hvad der skulle ske. Fordi at der var nogen, der var syge, og ja. Så, ja, det er nok ikke særlig praktisk. Så det var nok ikke særlig, hvad kan man sige, praktisk. Ah, fuck. Ah, mand. Klapper. Ja. Ja. Der lavede ikke rigtig noget. Hvad hedder det? Så onsdag og torsdag, der var jeg inde på Ringsted, ZBC. Hvilket var et fint sted faktisk, pænt stor skole. Man skulle lige finde rundt, og ja. Yeah. Det er måske der, jeg skal hen, efter 9. klasse. Ja. For det er så meget, hvad kan man sige. Altså, ja, det var et sted, jeg faktisk godt kunne finde på at tage hen, når jeg bliver efter 9. selvfølgelig. For det synes jeg, det var sgu. Det er virkelig, de var forberedt. Vil jeg sige, i forhold til det andet sted der. Så ja. Hvis I også skal der noget, jamen så er det perfekt. men ja. Så jamen, så. Det er sgu nok. Jeg kan ikke snakke og spille samtidig. Det er pænt svært, synes jeg selv. Ej. Ja, og der, på det der CBC, der, var vi sådan et lille lokal, hvor vi lærte om torsdagen, der samlede vi faktisk vores helt eget Ethernet cable, altså vores, hvad kan man sige, LAN cable, og det var pænt svært, og han sagde også, at de, jeg spurgte lige ind til, om det stadigvæk var, om de blev lavet maskiner, og hvordan man ledes. Nej, nede i Kina, der bliver de samlet,
Så vi gjorde det, og det var pænt svært, fordi der skulle du have ledning og sådan den røde til at passe den røde og... Nå, ikke på den måde, men altså rød, passe rød. Ej, hvad fanden snakker jeg om? Sådan en talkode, color, tal color code ting. Hvilket var, I must say so, that was hard. Virkelig. Fuck, jeg spiller svagt lige nu, man. Det er helt sindssygt. Nå, fuck det. Jeg synes selv, det var... pænt svært. At det var der også nogle stykker var. Der også var. Eller synes, det var svært. Men... ja... pænt i vinklet. Men så skulle du have de ledninger, og så var der nogle forskellige farver. Dem skulle du så til at passe i en bestemt rækkefølge, som man så kalder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og ja, det var pænt svært, for I ved, hvor jeg har set, hvis I har et internetkabel, LAN-kabel, whatever, at det plastik hoved der, hvor ledninger er, det er præcis den rækkefølge og sådan noget. Og det går de ned i Kina med hænderne. Altså, respekt til Kina, siger jeg bare. Det siger jeg sgu bare lige. det vil jeg bare lige sige respekt til. Og ja, hvad laver vi ellers lige den efter den dag? Kan jeg ikke huske. Kan deres garantien... den var sgu... den var stor en. Saksen. Der var noget sandwich, der lidt af hvert, og... ja, det var faktisk meget pænt, og... ja. Yeah. Og i forhold til den skole, jeg går på, der... hvor at... der er en masse, hvad kan vi... jeg ved ikke, hvad man skal kalde dem, men... indvandrere og sådan, altså... jeg har ikke nogen... hvad kan man sige, ordentlig opdragelse som sådan. Jeg skal bare engage nu. jeg har givet mig alt for lang tid. Så nu engager jeg, men ja. De har ikke særlig meget opdragelse på vores skole, på den skole, jeg går på lige nu. Altså, de har ikke særlig meget respekt, vil jeg sige. I forhold til, ja, møbler og sådan noget også. For den sags skyld, men... skru det op, spæd. Men på den der skole der er respekt for alt, altså der var ikke, de opførte sig ordentligt i hvert fald i forhold til den skole jeg på, i forhold til den skole jeg går på og sådan, anden dagen, jeg kan ikke huske, hvad vi lærte første dagen ellers ud af det internetkabel, og snakke om, så lærte vi også om det binære talsystem, 0 og 1, som en computer bruger, og sådan, så, ja. Det var vel også, okay. Ja. Og anden dagen der, ved jeg, der lærte vi, der havde vi sådan noget engelsk noget, og at alt deres undervisningsmateriale, det var på engelsk, så man skulle være okay til engelsk. Ham læreren, han sagde også, at de har haft nogen, der næsten ikke kunne engelsk, altså, men stadigvæk gik op i bestå.
Jo. Det betyder, det siger bare om deres indstillinger og sådan noget. Til tingene. Ja. Yeah. Ja. Ja, så lærte vi også om nogle forskellige dele, og hvordan der blevet selve computeren, hvad der er del. Og sådan noget, og snakke lidt om det, og ja, yeah. Jeg tror faktisk, det var det. Og så nede i deres kantine, det var det lille frikadeller, som hvis man skal sige sådan. Der købte jeg en kørke, og altså det var så, måske overpriced, men hold da kæft, det er lang tid siden, jeg købte en kørke. Måske 2 år siden, jeg har fået en kørke sidst. Shit. Men ja. Jeg tror faktisk det er det, og det er grunden til at jeg ikke lige har fået uploadet en hel masse, fordi at man står op der ved en halv syv tiden. Tager afsted, bump. Så når man kommer hjem, man er helt smadret. Ja. Altså, så det er nok derfor, og undskyld, hvis jeg snakker lidt ujævnt og sådan noget, men ja, jeg håber, I kunne bruge det her til noget. Ja, men der skal nok komme nogle videoer ud. Der kommer i hvert fald en på tirsdag. Og det bliver rigtig spændende. Og jeg har også nogle videoer liggende, som jeg skal have på nettet. Så der kommer et par stykker mere. Og så lige pt. Er jeg i gang med at gennemføre Black Ops 2. For det er ikke sket endnu. Fordi jeg åbenbart ikke kunne finde ud af deres system. Måden kampagnesystemet virker på. Men det har jeg fundet ud af nu. Så ja, jeg vil bare takke af og sige, ha' det godt, til vi ses næste gang. Hej hej.